Du kommer fra en forening imod rich kids. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at ligge på lur. I Rungsted Havn for eksempel. Og så når en flok tabersvin kommer gående i deres lyserøde poloshirts, så springer vi op, binder dem, og så tager vi en fucking snak om, hvor fucking heldige de er i forhold til andre mennesker i den her verden. Og hvad gør I så, når I har taget en snak med dem? Så knipper vi dem i 37,5 time. Så de fucking kan se, hvor lang en almindelig arbejdsuge er. Skræmmende.